Hej og velkommen til den her lille film, som handler om, hvordan man spænder sit lærred ud. Jeg har rigtig mange elever, der spørger mig tit, hvad er det, man bruger de her små trækiler til. Den bruger man til at sætte ind hernede i hjørnerne, rundt på hele lærredet, sådan, så man simpelthen kan spænde det ud. Nu kan man se, at det er lidt slapt i betrækket. Det skal være ligesom som trommeskin, når man bruger det. Jeg ved ikke rigtigt, om man kan se det på filmen, men det står faktisk og hopper en del. Det vil jeg gerne have spændt ud. Derfor så sætter man kilerne ned i hjørnerne her, og det er faktisk ikke særlig svært. Kilerne de skal simpelthen helt ind her i hjørnet, så de ikke kan komme længere ind. Og så sætter man den anden i også. Man banker dem ikke på plads endnu. Man banker dem bare ned, til de ligesom er helt nede i bund, fordi ellers så begynder den at skille her, og det må den ikke endnu. Det venter vi lige med, til vi har sat i hele vejen rundt. Man banker først i den ene side, så i den anden side, så vender man sit lærred en kvart omgang, og så banker man op her. Det skal være sådan, så det der bliver banket jævnt hele vejen rundt på lærredet. Kun i små slag. Stille og roligt. Hernede i rillen, der vil du kunne se, at den begynder at skille ad. Og det må den gerne. Og det er faktisk det, den skal. Så vil man kunne mærke, at lærredet begynder at blive stramt. Og når man så synes, det er stramt nok, så er det klar til at male på det. Der er rigtig mange, der ikke forstår vigtigheden af at have et spændt lærred. Og det er altså nødvendigt. Hvis ikke man vil have streger og alt muligt på det, når man begynder at male på det, og hvis ikke man vil kunne se krydset i midten, hvis der er kryds bagpå, eller listekanterne herude. Så det er altså ret vigtigt, at man spænder det op, inden man bruger det. Det var sådan, man gjorde det. Meget nemt.